Hej. I den her video vil jeg gerne vise dig, hvordan du laver en ny artikel til din hjemmeside. Du skal være registreret bruger for at kunne logge ind på hjemmesiden, og når du er registreret, så logger du ind på backend ved at gå til siden, som ligger på den her adresse, domænenavnet plus administrator og index. Du logger ind ved at lægge dit brugernavn og dit password ind og logger ind, og i det her tilfælde åbner den så faktisk på kontrolpanelet, vil det være meget godt, så får man et godt overblik over, hvad man har af værktøjer og hvad der ligger på siden. Hvis ikke den åbner på kontrolpanelet, kan du altid hente kontrolpanelet under system kontrolpanel. Hvis du skal lave en ny artikel, kan du vælge at gå direkte til at lave en ny artikel, men du kan også vælge at gå ind i din indholdsdel og hente artikelmanageren, og det vil vi gøre. For herinde får vi et overblik over de artikler, som i forvejen er skrevet på hjemmesiden. Og hvis man skal lave en ny artikel, jamen, så går man op i værktøjslinjen, som ligger herop, og vælger det ikon, der hedder New, for at lave en ny artikel. Det gør vi så. Og så får du et redigeringsværktøj, som du kan redigere din artikel i, hvor man starter med at lave en titel på sin artikel. Vi kalder den Ny Artikel. Og dernæst så tilknytter man artiklen til en kategori, og vi vil gerne have den liggende på forsiden, så vi vælger også kategorien forsiden. Man kan også godt få en artikel under andre kategorier til at ligge på forsiden. Det kan man gøre ved at indstille den her knap, som hedder Featured, altså fremhævet, betyder det. Og hvis du vil gerne have en hvilken som helst artikel fremhævet på forsiden, så vælger du Yes her. Og det gør vi også i det her tilfælde. Vi vil gerne sikre os, at siden er tilgængelig for alle. Man kan også vælge at gøre sider tilgængelig kun for registrerede brugere, men vi vælger altså public. Og den her sprogmulighed nede her, den undlader vi at gøre noget ved. Dernæst så begynder vi at skrive teksten. Her skrives teksten på din nye artikel. Og for at vi har lidt at arbejde med, så laver jeg lige en kopi af den her streng. Og kopierer den nogle gange. Jeg tror, jeg skal lige have et mellemrum med her, faktisk. Sådan, kopierer strengen og sætter den ind i nogle forskellige et vist antal gange. Så nu har vi sådan set skrevet artiklen, og lad os bare lukke her, og så kan vi altid lave noget mere i næste video. Save and close. Og så vil vi kunne se, at en ny artikel ligger her i rækken af artikler. Vi kan også se herude, hvem der har skrevet den, og hvornår den er publiceret osv. Hvis vi går til siden, til forsiden, altså frontend på jeres hjemmeside, og frisker frontend op, så vil man kunne se, at nu ligger ny artikel på forsiden. Så meget i denne første video.